B.S. Christiansen og de fire kvinder tager nu hul på deres sidste rejse sammen, hvor 2 uger i Canadas barske og smukke natur venter. Nu lander vi i vildmarken, og nu starter udviklingsfasen. Nu skal jeg begynde at bygge dem op. Her skal de forberedes til det liv, der venter forude. Et liv uden antidepressiv medicin. Vi begynder til at hoppe i det vand, og så er okay. Jeg tror ikke, at piller vil være vejen for mig længere. Og så kan den tur her jo bare give mig det sidste, og at jeg måske selv kan klare det. BS og recepten på lykke. Onsdag 20.35 på TV2.